Hvad tror du egentlig, der betyder noget? Der er meget, der betyder noget. Så som hvad? Os. Voksen. Død. Det var fucked up. Vi var kun lige startet i 8. klasse. Og vi vidste alle sammen, at vi skulle blive til noget. For noget var lige med nogen. Det er sgu lige fucking nice. Tak. Og for ligesom at tage hul på det, så har jeg uploadet spørgeskemaet til, hvad det kan blive. Hvad med rumbold? Jeg plejer altid at starte med at spille rumbold. Plejer er død. Der er ikke noget, der bliver, som det plejer at være. Er det ikke spændende? Og som I kan huske, uddannelsesvejlederen forklaret, så kan det her spørgeskema bruges til at fokusere på, hvad I gerne vil være. Fokusere på mig selv. Og give jer nogle idéer til, hvordan I kan blive det. Hvordan havde du tænkt, at vi skulle introducere os selv? Vores sådan, stærke sider? Hvad er din Hvad styrke? skulle det betyde? Tænk. Ja, hvis man ikke har en styrke, så shit. Men hvordan ved jeg så, hvis jeg vil starte min egen forretning? Eller? Jamen, det ved du heller ikke nødvendigvis. Det betyder ikke noget. Bare, Hvorfor skal vi så fylde den ud? fordi det er et krav, det siger vores uddannelsessystem. Men du sagde lige, det ikke betød noget. Nej, det sagde jeg ikke. Og måske er det ikke så farligt, som du tror. Kom nu bare i gang. Det er for at gøre os til en del af systemet, Lad nu være med at skrive. så alle tænker ens. Så der ikke er nogen, der gør noget ekstremt. Udfyld de skemaer, og så kan vi komme i gang med det, der virkelig betyder noget, ikke? Der er ikke noget, der betyder noget. Og når der ikke er noget, der betyder noget, så er der jo ikke noget, der er værd at gøre. Hey, Per Anton. Hey, Per. Hvad fuck siger det lige der? Men det er typisk ham. Det hele begyndte den dag, Bjørnsen gik ud af skolen. Han havde sat gang i noget. Og hvis de voksne havde snakket med os om det, er det måske ikke gået så galt, som det gjorde. Hvad laver du? Ingenting. Så du sidder bare deroppe og glor? Ja. Synes du virkelig ikke, at der er noget, der betyder noget?
Nej. Okay. Så hvornår kommer du ned? Kan I ikke se det? Det er et stort spil, som vi alle sammen spiller. Vi kopierer og kopierer. Jeg er ikke en kopi af noget. Det er vi alle sammen. Du hader bare, at det er sådan. Du tror, du er noget særligt, men det er du ikke. Ja, right. Hey, Sofie, om nogle få år, vi er alle sammen døde alligevel. Døde og borte. Glemt. Ingenting. Du ved godt, Pierre Anton er gået ud af skolen, ikke? Han sidder oppe i træet. Nå, det er det, han er. Jeg kunne ikke forstå, hvor han blev af. Han kan sgu da ikke bare gå ud af skolen. Nej, selvfølgelig ikke. Når han kommer ned igen, det plejer han at gøre. Skulle vi ikke spise sammen? Hvor mange gange skal jeg sige til dig, at jeg hader yoga? Sofie, vent. All the joyful tenderness, all the joy with success, all the section and the tea and the starter symmetry. Kommer en journalist lige om lidt og laver en reportage om mig til min kampagne. Skat. Helt ærligt. Jeg er sikker på, at den Tag den ikke på. Jeg kan godt lide at tænke på vores by som en familie. Det er de samme fundamentale værdier, der gør sig gældende. Jeg tror også. At lytte til hinanden og forsikre sig om, at alle stemmer bliver hørt. Og lad det være. Ja. Tænker du det? Ja, ikke? Ja. Jo. Det er godt, skat. Vi var begyndt at forstå, at alting drejede sig mere om, hvordan det så ud, end om, hvordan det var. Den ene dag lignede den næste. Og selvom vi så frem til weekenderne, var de alligevel altid en skuffelse. Og så var det mandag igen. Pierre Anton sidder i et træ. Hvad? Pierre Anton sidder altså i et træ. Hvor fanden sidder han i et træ? Måske er han deprimeret. Det ser ud som om det smitter. Ja, ligesom massepsykosen og skoleskyderier. Seriøst. Han er sådan lidt off i hovedet. Hvorfor stener vi ham ikke bare? Nej. Hvorfor skyder vi ham ikke bare? Min mor har et jagtgevær. Yes. Okay. Kuk, nu kommer vi! Banke, banke på! Er der nogen hjemme? Hvad så, Pia? Hvorfor sidder du deroppe som en lille tøsdreng, hva'? Vi skulle tage at prøve det. Du kan ikke bare melde dig ud af skolen. Hvad er du bange for? Hvad er du bange for? Jeg er ikke bange for noget. Det er løgn. Alle er bange for noget. Ja, tænk på temperaturstigningerne. Hold nu kæft. I er bange for ingenting. Snakker du om, mand? Vi bliver ved med at prøve at lade som om, at det, der er vigtigt, ikke er vigtigt. Og det, der ikke er vigtigt, er vigtigt. Hvad fanden mener du? Vi bliver ved med at prøve at overbevise os selv om, at vi er noget. Eller nogen. Er det ikke rigtigt, Agnes? Vi kopierer og kopierer. Vi er ikke fucking kopier af noget som helst! Vi deler 99% af vores DNA med chimpanser. Vi er så dumme. Hold din kæft! Ja, mand. Hvad fanden vil du? Hold nu op. Hold op.
Anton havde fat i et eller andet. Han havde forstået noget, vi ikke forstod. Og selvom vi ikke ville indrømme det, hverken over for os selv eller hinanden, så var vi begyndt at tænke over det, han sagde. Jeg forstår da godt, at livet kan være lidt svært en gang imellem, ikke? Du forstår jo ikke noget. Du forstår ingenting. Ej, jeg har da altså også været 14 engang. Jeg bakker dig op i, at du gerne vil finde ud af, hvad der foregår inde i dig. Og... Altså, hvis I flår Per Anton ned for det træ, så svarer det til, at man hopper ud fra en 3 meter vippe ned i en pool, hvor der ikke er noget vand i. Det overlever man sgu da ikke. Hvorfor lagde ham ikke bare være? Har du nogensinde hørt om indre blødninger? Det var også det, der skete med din bror, ikke? Slå han ikke også hoved? Shit, hvad er det? Elise! Ja, jeg mistede faktisk også en bror engang. Han blev kun en måned. Det er da ikke så mange, der ved. Morgen. Nu skal I høre, det er sådan, at Per Anton kommer ikke i skole de næste par dage. Han er syg i hovedet. Så du. Han har en diagnose. Hans, du ved udmærket godt, at vi ikke taler sådan til hinanden eller om hinanden herinde. Hvad er der galt med? Ingenting. Hvad siger du, Magnus? Ingenting. Ingenting. Hvad er der galt? Ingenting. Det var det, jeg lige sagde til dig. Hvis du lever til du er 80, så kommer du til at bruge 30 år på at sove. Og 7 år på at prøve at sove. Og 14 år på at arbejde. Yderligere 12 foran en skærm. Og 4,5 på at spise. Gør rent, lave mad, pas dine egne børn. Det er 11 år. Når man har regnet det sammen, så er det 9 år, hvor man kan få lov til at leve det liv, man gerne vil leve. Og så vil du bruge de 9 år på at lade som om, at du er nogen. Eller noget. Der er jo altid nogen, der er bedre end en. Der er altid nogen, der er klogere og smukkere. Hold nu din kæft. Jeg bliver den bedste fodboldspiller. Og jeg bliver en berømt designer, Selvfølgelig gør du det. og du kommer ikke til at ødelægge det. Nej, jeg kommer ikke til at ødelægge det. Du kommer til at ødelægge det. Du kommer til at sætte alt ind på, at folk skal gå i dit tøj, og du kommer til at være berømt udenpå, men indeni er du tom. Han har ret. Life sucks. Det er rigtigt. Altså, har I hørt, hvad der kommer til at ske med Danmark, når polerne smelter? Nej, det er nærmest helt væk, jo. Okay, men altså, helt ærligt, du kan ikke bare snakke med Eskildsen. Nej, han siger det ligesom til skolepsykologen, ikke? Også det vil vi ikke. Altså, hun er en ko. Okay, men hvad så med vores forældre? Nej, Vi kan selv være en ko. vi siger det ikke til nogen. Kræftet ud, altså. Jeg synes, vi skulle vise ham, at der faktisk er noget, der betyder noget. Sådan ægte. Hvad mener du? Hvordan skal vi gøre det? Ja, hvad har du tænkt dig, Hans? Vi samler noget, der betyder noget for os. Og så kan vi vise ham det. Jeg synes altså, du undervurderer dine styrker, skat. Hvad er dine styrker? At designe tøj og mode. Du er da også god til tal. Matematik, det er også kreativt. Du kan også skrive matematik.
skal du hen med den? Du er udmærket godt klar over, at mor ikke kan klare en røv med hans legetøj. Hvad kan hun klare? Hun gør sit bedste. Det gør jeg også. Der går næsten 6 måneder. Sygt. Jeg fik den. Kæft, hvor er det cool. Nej, prøv at se. Et nyt partysted alligevel. Hallo, du poster ikke, okay? Sorry. Hvad laver du? Må vi overhovedet være her? Nej, selvfølgelig må vi ikke det. Det er vi alligevel. Du skal ikke hænge dig selv, Otto, vel? Kæft, hvor er det sygt. Vi skal sgu da bare holde det her hemmeligt. Godt. Vi lægger det her. Sofie, vil du starte? Det der tæller jo ikke. Du har ikke leget med det, siden du var 5. Min far gav det til mig. Marie. Det er en brudebuket. Ja, og hvad så? Altså, hvor lang tid var de lige gift? Hvor lang tid var dine forældre lige gift? Var det ikke noget med, at din far knæpper hendes mor? Det er løgn. Slap dog af, mand. Shit. Den der har du ikke spillet på i årevis. Og hvad har du taget med? Hvad I tager med, hva'? Ej, stop det der. Frederik, hva'? Stop det, Hans. Hvad giver du? Hvad med dig, Otto? Ui! Jeg skal snakke selvfølgelig. Hussein? Russe? Hvad med dig? Karl? Har du taget din bibel med? Seriøst. Det er den bunke lort. Sofie har ret. Der må være noget, der betyder mere for os end det der. Hvad har du taget med? Den her. Det var min mormors. Og så min mors. Og nu er det min. Hvorfor går du så ikke med den? Det kommer jeg til. Hvorfor giver du så ikke dine grønne sandaler i stedet? Det er guld. Det er 24 karat. Jeg synes også, det er skidt i sandaler. Eller hvad? Er det måske også din mors? Agnes. Af med dem. Husk, det var din idé. Okay. Så vi vælger for hinanden. Er det den nye regel? Jeps. Ja, det er det. Okay. Fint. Så er mig, der vælger næste gang. Agnes? Agnes, vent. Konsekvenserne af, at jeg kommer ned, det er jo ikke, at jeg bliver smidt for ulvene. Det er jo, at jeg bliver en af dem. Ligesom dig. Jeps. Så får vi uddannelsesvejlederen til at kigge på dem, og så får I en chance for at møde hende igen. Ellers tak. Er det rigtigt, at lægernes og advokaternes arbejde skal overtages af robotter? Ja.
Hvad skal vi så lave? Ja, det ved jeg ikke. Tag det som et indspark. Hvis du hjælper mig med at finde ud af, hvad der betyder mest for Gerda, så hjælper jeg også dig. Han bliver din tur. Okay? Tak skal du have. Kom nu. Her. Det er jo indbrud, det der. Nej, det er ikke. Du viste mig selv, hvor nøglen var. Jeg ringer til politiet. Sig mig lige en gang, hvad foregår der her? Det er ikke mig, det er dem, der bryder ind. Skulle du ikke have været til håndbold? Ej, og hvor mange gange skal jeg sige til dig, at du skal huske at tage tørklædet af buret, før du går i skole? Din hamster gør det. Hvad med den? Den betyder virkelig noget for dig. Han kommer ikke til at overleve derude. Selvfølgelig gør han det. Det skulle du have tænkt over, før du spurgte om hendes sandaler. Hey. Hey. Seriøst? Hvad betyder dum hamster? Han er ikke guldhamster. Agnes har tænkt sig at slå ham ihjel. Hold op, selvfølgelig vil jeg ikke det. Men det kommer du til. Du vil virkelig gerne være en morder. Nej. Pas på! Nej, det er løgn. Vent efter den. Kom nu, Asjo. Ja. Jørgen. Ej, hvor det godt. Forsigtig, også. Forsigtig. Pas på. Ej, det er løgn. Så er det bare ikke hul. Hvor er det godt. Så. Det hamster gider virkelig ikke at være hos din ejer, vel? Det er ikke sjovt. Gør det. Kom. Det er dig, jeg skal vælge. Frederik. Selvfølgelig skal du vælge mig. Det er ikke min skyld, at din far skred. Jeg vil have skolens flag. Det er jo latterligt, men... Vi kan vel spørge om, hvad vi vil, kan vi ikke? Frederik sniger altid udenom alting, fordi hans far var vores skoleinspektør. Og nu havde Gerda fået nok. Både af Frederik og af hans far. Frederik, på vejen! Kom nu! Frederik! Jeg gør det ikke. Hvad så? Jeg gør det ikke. Hvad sker der her? Lad nu være. Hej så. Hej. Dejligt at se jer. Det er lige måde. Jeg har gennemgået jeres studievalgsportfortfolio, og så vil jeg gerne have, at I går sammen 2 og 2, og så mødes vi og taler om jeres uddannelsesvalg. Er du seriøs? Forsikring og regnskab. Det foreslår jeg bliver skolelærer. Jeg skal ikke fortælle mig om det her. Heller ikke min far for den sags skyld, seriøst. Skal vi ikke følge Frederik hjem?
gør det ikke. Jo, du gør. Fordi hvis ikke, så fortæller jeg din mor, at din far stadig kommer hos os. Det gør han ikke. Og hvordan ved du så det? Frederik, jeg skal nok hjælpe dig. Men så skal du til gengæld også vælge mig. Bevogteren er Dannemar. Otto, nej. De prøvede at få mig ned. Det er gammelt, det der flag. Det skal ikke... Men nu er vi Dannebros. Ikke stille. Kom nu, Frederik, du er så langsom. Frederik ville ydmyge Otto og forlangte, at han skulle give en nøgenvideo til dyngen. Men Otto synes bare, det var sjovt. Tak for din udfordring, Frederik. Og så var det Ottos tur. Han havde besluttet sig for at hjælpe Elise. Jeg skal se den igen. For helvede. Er det virkelig din pik? Det er større, end jeg troede. Vi kommer til at flyve på homosiderne. Okay. Okay. Jeg vil gerne have Elises lillebror. Han er død. Vi graver ham op. Du er syg i hovedet. Det kan vi jo ikke, det må man ikke. Nej, det må man ikke. Men vi gør det alligevel. Meningen med dyngen er, at man skal ofre noget, der betyder noget for en. Og det gør han. Gør han ikke, Elise? Jo, det gør han. Otto har ret. Han betyder virkelig noget. Vi skal være 4. Elise skal selvfølgelig være der. Jeg melder mig frivilligt. Så trækker vi lod mellem jer andre. Gå nu. Godt. Jeg er lige korte. Der tager med. Johan og Agnes. Jeg kommer også. Nej, det gør du ikke. Ellers skulle du nok have meldt dig, ikke? Så vi ikke behøver at trække lod. Seriøst. Agnes. Vi mødes i aften. 10 sharp. Kommer du ikke ned? Vi kan tage hjem til mig. Så forelsker vi os i hinanden. Og så bliver vi kærester. Men så har vi vores første skænderi. Og så forsvinder kærligheden. Og vi går fra hinanden. Sådan behøver det ikke at være. Det er sådan, det er. Igen og igen. Indtil vi bare giver op og gifter os med en eller anden. Elise, er du sikker på, at du vil gøre det her? Du behøver altså ikke gøre det. Du kan bare give dine høretelefoner. De betyder da også meget for dig.
Det er okay. Kom on, Agnes. Du går derover og holder vagt. Hvis der kommer nogen, så pift. Jeg kan ikke pifte. Så skrig, Agnes. Et eller andet. Kom nu. Vi skal så virkelig være forsigtige, så ikke sker ham noget. Vi skal ikke passe på ham. Forsigtigt. Okay. Hvor er de klar? Skub. Kom. Pas på. Igen. Shit. Hvad sker der, Agnes? Jeg troede, vi var blevet opdaget. Det er bare Askepot. Hun holder til her. Sofie? Hvad fanden laver du her? Jeg får tid. Nej, Askepot, du skal ikke med. Askepot, du skal ikke med. Som om at komme en kiste betyder noget. Det gør det. Det betyder virkelig noget for Elise. Det er åndssvagt og barnligt, og jeg får lyst til at kaste op. Sofie, stop. Stop. Stop, Sofie. Sofie, stop. Stop. Her. Det er min mors. Tak. Den er virkelig lille. Synes I ikke? Mm. Jeg har lyst til, at vi skulle gøre noget. Vi kunne synge en sang. Mm. Solen er så rød, mor, og skoven er så sort. Nu er solen død, mor, og dagen gået bort. Baby går derude, mor, i låser vores gang. Kom, sæt dig ved min
Hvad hvis Elisa er blevet opdaget? Det er hun ikke, okay? Ellers så vil hun skrive det til os. Jamen, altså, hun kommer sikkert lige om lidt. Jeg prøver lige igen. Hvad sker der? Altså, hvis det er Pierre Anton, der har sat de der griller i hovedet på jer, så kan I godt glemme det. Jeg har talt med hans far, han kommer snart ned. Sæt jer! Og Elise? Elise? Elise, vil jeg godt forstå, hvis du har fortalt din mor og far om kisten. Det har jeg ikke. Min mor er blevet indlagt igen. Hvad hvis Elisa er sladret? Det har hun ikke. Hvordan ved du det? Det ved jeg bare. Hun er sikkert blevet arresteret. Så en stol med linker på. Jeg synes, vi graver kisten ned igen. Jeg vil have Maries hår. Og du gør det. Elise og Marie, som ellers var bedste veninder, havde ikke talt til hinanden, siden Marie var blevet kæreste med Hussein. Hussein. Undskyld. Rose. Jeg vil have dit badetæppe. Okay, mere, mand! Hussein, rolig! Slap af! Hussein! Slap af! Undskyld, men er Hussein syg? I sin sjæl? Ja. Han er syg i sin sjæl. Men kommer han så ikke i skole? Inshallah, Agnes. Inshallah.
Der findes mange fristelser, som kan afspores. Som gør, at livet kan føles lidt meningsløst. Som udfordrer vores hjertes renhed. Hvad skriver han? Hussein vil have din cykel. What? Nu har han lige så lige givet sin lillebror. Helt ærligt. En cykel. Nu synes jeg, vi skal stoppe. Ina, det er din tur. Du har da heller ikke givet noget til dyngen. Fordi der ikke er nogen, der har spurgt mig. Hvorfor tror du ikke? Hvorfor er du så barnlig? Idiot. Typisk Hans. Der er sket noget forfærdeligt. Noget helt og aldeles meningsløst. Hvem vil gøre sådan noget? Hvem vil stjæle skolens flag? Det er jo symbolet på vores nation. Det er alt det, vi samles om i gode såvel som dårlige tider. Det er vores land. Det er jo alt det, der får os til at være en bedre version af os selv. Det er lige så koldt vand her. Sådan her. Hvad så, Frederik? Jeg venter på jer. Mhm. Jeg tror... Jeg bliver nødt til at aflevere det tilbage. Min mor og far kom op på skændelsesoverfladen. Min mor lå sig inde på toilettet, og min far, han gik. Og jeg ved ikke, om han kommer tilbage igen. Jeg kan nok lade være med at sige det til dem. Jeg vil ikke have, det bliver skidt. Hvor tror du, min mor tror, min hamster er? Lad ham gå. Hans, lad ham gå. Hvad fuck laver I? Slap af. Okay, hvad vælger du så? Din møller. Det kan du ikke. Jeg tror, man må bede om, hvad man havde lyst til. Skulle det ikke det her? Hvorfor betyder Sofies mødom mere end min cykel og Maries hav? Ja. Det tog mig hele... Du kan gå derud igen! Jeg synes, du skal gøre det. Sofie! Stop! Stop! Hvis Sofie, hun ikke giver sin møde op, så sladrer jeg om kisten. Hvis du gør det, så dræber jeg dig. Prøv, min mor er lige blevet indlagt igen. Hvis hun hører om det ved kisten, så ved jeg ikke, hvad hun gør. Alle andre har fået, hvad de bad om. Hvorfor skulle Hans ikke? Agnes, for helvede! Stop! Stop! Agnes! Jeg gør det! Agnes, stop! Gør det! Rolig. Agnes? Stop. Du behøver ikke gøre det. Så hvad gør du nu?
Ved du overhovedet, hvordan man... Ja. Det gør jeg. Kom, Johan. Hvorfor mig? Det troede gerne, du ville. Jeg går med dig. Der er en, der skal hjælpe Sofie. Jeg skal nok gøre det. Jeg skal nok hjælpe dig. Sofie, jeg mener det! Lad være! Kom nu, mand. Slap nu af. Du har sagt, du gerne ville. Ikke også? Kom nu. Du er nødt til at komme ned og hjælpe Sofie. Johan, Hans og Elise. De er i gang med at tage Sofies mødom. Du er den eneste, der kan stoppe det. Jeg har ikke tænkt mig at stoppe noget. Det betyder alligevel ingenting. Sofie. Er du okay? Hvorfor skulle jeg ikke være okay? Jeg må godt spørge om, hvordan det var. Hvordan var det? Du burde også prøve det. På en måde, så kan vi ikke snakke om det. Før du også har gjort det. Hvem synes du, jeg skulle vælge?
Lise på mig. Jesus på korset. Ham fra kirken. Er du med? Ja. Den er så. Længere ned. Shit! Hej. Ved I, hvor Elisa er? Nej. Agnes, har du nogen idé om, hvor hun er? Hvad er det her i cyklen? Vi ved godt, det er en rigtig svær tid for jer. Vi skal nok gøre vores bedste for at hjælpe med at finde Elise. Ikke? Jo. Hun har det godt. Hun har det bedre, end hun længere har haft det. Er det ikke rigtigt? Jo. Maus, det var tæt på, mand. Hvorfor tog det så lang tid? Du har taget røm med, ikke også? Ham? Frem med den, Sofie. Kom nu. Du sagde, vi skulle feste. Ja, slap af. Se hunden. Nej! Hun pisser på Jesus. Jeg skal pisse. Stop! Det er allerede fuldstændig for langt ude. Hvor er det godt. Agnes? Hun siger, at Er du okay? er Sofie okay? Det er måske også lige meget. Hun siger, vi ikke kan snakke om det, før jeg også har prøvet det. Så Hvad snakker du om?
Hej. Du kan bare sætte dig ned. Kan du være med til at give mig et kram? Hvad med dig, Karl? De tur til vel en af os? Hey! Det er sjovt! Rolig! Det er sjovt! Rolig! Jeg vil have Askepot's hoved! Askepot's hoved! Vi skal dræbe den hund. Rose kan ikke tåle syn og blod, så det betyder virkelig noget for hende. Vil du virkelig godt have Askepot dør? Rose? Tænk på, hvad vi andre har givet til dyngen. Det er fucking liv, der slutter. Det er ikke et menneske, vi taler om en hund. Det er en hund. Hun er også gammel. Elise? Johan? Løb så med dig. Hvis du bliver så dør du. Du ved, at der ikke er noget, du ikke kan fortælle til far og mig. Ikke også? Rose, kom nu ud, så vi kan snakke om det. Det er ikke så slemt. Jeg kan godt snakke med hende. Vil du det? Mm. Men jeg tror, det er bedst, hvis vi er alene. Ja, selvfølgelig. Ja, tak. Agnes? Er du også her for Elbros? Fordi det er jeg. Nogen må have lavet døren stå åben. Kom, jeg skal være. Kom. Du lovede mig, at jeg ikke skulle gøre det. Skal du gøre det? Jeg gør det. Kan jeg så gå nu?
den her på. Der er ikke noget gavns. Tag den nu på. Så jeg, hvis jeg... Nu sagde hun. Hvad sagde hun? Hun sagde, hvis hun hjalp mig, så skulle jeg bede om Johans finger, okay? Hjalp du Rose, så hun kunne bede om Johans finger? Gjorde du? Ved du, hvad han gjorde med sine fingre? Ved du? Gør du? Agnes! Det er din tur. Kom. Nej. Han, det nytter ikke noget. Hey, så hey. Nej. Kom nu bare. Læg dine fingre der. Min finger kommer ikke tilbage. Det er der mange ting, der ikke gør. Læg den.
Nej, nej, nej! Hurtigt, kom. Nej! Stop! Han skal have noget tyk på. Den her. Du kan tyk på den. Nej. Nu. Skal nok gå. Gå nu. Hold den stram. Hvad fuck står I bare der? Kom nu! Nej! Find nu! Hold den stram. Forsikring? Jo, men det ændrer jo ikke det faktum, at man skal... Far, Ja. det er politiet. Politiet? Ja. Agnes. Agnes, det er ved at være sidste chance til at fortælle os om, hvad fanden det er, der er foregået. I har gravet hans grav op. Vi sang en sang for ham. Og det er min måde at sige farvel på. Ligesom dig og mor havde begravelsen. Er I fuldstændig sindssyg? Hvad fanden er det, jeg har gjort? Er I fuldkommen sindssyge? Jeg vil bare gerne have at vide, om det er dig. Fik du dem til at gøre det? Hvad skulle jeg få dem til at gøre? Lave dyngen. Gjorde du? Hvilken dynge? Hvad snakker du om? Hey, hvad mener du? Far, hvad snakker du om?
Min mor siger, at jeg har ødelagt hendes liv. Min mor har engang spurgt mig, hvad jeg har givet til dyngen. Virkelig? Ja. Fortæller det en historie? Interessant. Opgravet, afskåret, udstillet. Jesus som en falden engel. En overset generationsstemme. Det her, det skal udstilles. Det er jo crazy. De vil købe dyngen. Holy shit. Agnes. Er det dig, der har mistet en finger? Ja. Gør det ondt? Ja. Black Sabbath guitarist havde jo også kun 4 fingre, og han klarede det jo fint. Jeg er nysgerrig på, hvad der fik jer til at lave dyngen. Er det ikke det, I kalder den? Jo, altså, vores forældre eller lærere, de lærte os aldrig rigtigt, hvad der faktisk betød noget. Så vi fandt selv ud af det. Og det rejser selvfølgelig spørgsmålet. Er det her en gruppe utilpassede unge, eller er det kunst? Det er noget, der betyder noget. Det er betydning. Vi har spurgt kurator Louise Kappelgaard, om dyngen er kunst eller provokation. Det er absolut kunst. Det er en flok modige unge mennesker, og deres værk Dyngen har skabt stor opmærksomhed i kunstverdenen. De repræsenterer en overset generation, som jeg ser det. Dyngen breder sig som et fænomen over hele landet. Her i studiet har vi besluttet os for at udfordre jer derude. Så ring ind til os, hvis du vil starte en ny dynge. Vi havde solgt dyngen, og vi havde overbevist både os selv og resten af verden om, at den var fuld af betydning. Nu manglede vi bare Pia Hansson. Hey! Der er noget, der betyder noget. Hvis du kommer ned, så kan vi vise dig det. Kom nu, Pierre. Vis mig hvad? Jeres dynge? Ja. Der er et museum, der har købt den. Nå, så I er blevet berømte? De har betalt en formue for den. Så har I råd til at lade mig være i fred. Du bliver nødt til at se den. Jeg bliver ikke nødt til at gøre noget som helst. Du tør ikke se den. Hvis den virkelig havde betydning, så var der intet, jeg hellere ville. Men det har den jo ikke. Vel? Fuck ham.
Vi lavede den der for din skyld. Ved du godt det? For at hjælpe dig med at finde meningen. For at vise dig, at der er faktisk noget, der betyder noget. Hey, Agnes! Vent! Det må jeg nok sige. Johan, er det ikke din finger? Hvad var prisen for den? Er det ikke din hamster? Hvad har den kostet? Er det ikke din lillebrors kiste? Stop så. Ja, stop! Det er dine sandaler, Agnes. Og det må så være din mødom, Sofie. Hvad var den værd? Hvorfor stod I ikke ved den? Hvorfor skilte I jer af med den? Hvad har I tilbage, når I har solgt jer selv? Hvis den virkelig betød noget for jer, så havde I jo ikke gjort det. Agnes, stop. Agnes. Det var ikke en ulykke. Selvfølgelig var det det. Agnes, stop. Agnes. Men det var ikke en ulykke. Tro mig, der er ikke mere, du kan gøre. Skat. Agnes. Så. Kom. Hvad
går ikke en eneste dag, hvor jeg ikke tænker på Pierre Anton. Og selvom jeg ikke kan forklare det, så ved jeg, at der er noget, der betyder noget. Og at betydningen skal man ikke spøge med. Skal man vel? Skal man?